Hej og velkommen til Saturnin Tiermans Dragon Soul Raid Guide. Mit navn er Gildor, og jeg vil guide jer gennem Mortog Heroic. Til denne fight skal der bruges 2 tanks, 4 healers og 4 DPS. Det anbefales at køre med 2 range og 2 melees for at få det mest optimale opsæt. Mortog fighten har 2 faser, hvor den første kun varer 10% af Mortogs liv. På 90% splitter Mortog sig i 2 kopier som særliv. Raid teamet skal her deles op i 2 grupper, bestående af 1 tank, 2 DPS og 2 healers. Herefter vil Mortog begynde at kaste sine abilities. Disse abilities vil først blive kastet på Mortog og derefter på hans kopi, dog med 2 sekunders delay på kopien. Den første ability Mortog kaster er Stomp. Stomp giver 750.000 fysisk skade, som bliver spredt ud på alle spillere inden for 25 yards. Tanken og den nærmeste allierede tager dobbeltdel af skaden fra Stomp. Derfor er det vigtigt, at den spiller, som står nærmest tanken, har cooldowns til at soake damagen. Til dette anbefales en melee DPS. I vores encounter brugte vi en warrior, som hoppede i defense stance, og en rogue, som hoppede feint. Stomp giver også en debuff, som gør, at spillere tager 100% ekstra skade for Stomp de næste 10 sekunder. Det er grunden til, at bosserne skal tankes væk fra hinanden. Under kampen kaster Mortog en krystal. Denne krystal takker de 3 nærmeste spillere, dog ikke tank. Her er det vigtigt, at det er de 3 spillere for hvert hold, der ikke har taget dobbelt damage for Stomp, som stiller sig tæt på krystallen. Jo tættere disse 3 spillere står på krystallen, jo mindre skade tager de. Skaden fra krystallen er shadow damage, derfor anbefales det at have en priest i rated. Den sidste ability Mortog kaster er Black Blood of the Earth. Black Blood spreder sig ud for bossen, efter at han trykker alle spillere i nærheden til sig. Black Blood er nature damage og giver x antal skade, samtidig giver det en debuff, som øger alt nature damage taken med 100%. Denne effekt stacker. For at undgå Black Blood skal spillere straks efter at blive trykket hen til Mortog løbe bagved nogle pillars, som Mortog spawner sammen med Black Blood. Black Blood bliver første gang kastet efter 2 krystaller, herefter bliver Black Blood kastet efter hver 3. krystal. På 20% enrager bossen med Furious. Furious giver bossen en buff, som giver ham 30% attack speed og 20% mere skade. De 20% mere skade gælder også for Stomps. Det anbefales at gemme alle store cooldowns, heriblandt Bloodlust, til denne del af kampen. Under kampen skal tanks efter split kite bossen rundt som vist her. Bossen vil typisk kaste krystallerne i den ønskede retning, hvilket hjælper til kitning. Det bedste tidspunkt at kite bossen på er lige efter han har kastet Black Blood. Her er det vigtigt at glide alt fast før kampen starter. Her til sidst har jeg tilføjet hele vores encounter, så I kan se hvad vi gjorde med de forskellige mekanikker. Bemærk dog at vi kører med 3 healers på denne fight for at få et hurtigere kill.